lave modellervoks med mig med kun 3 ingredienser. Måske 4, hvis man gerne vil have frugtfarve i, ligesom mig. Jeg har allerede lavet det, så jeg laver bare en meget lille klat i den der farve. Det eneste, jeg skal bruge, kommer nu. Gør det samme, og jeg bruger bare det billige. Salt. Og mel. Og det her er det her er ikke en ingrediens. Det er bare sådan en ske her, jeg bruger. Lidt nemmere at få det hele ud, i stedet for en normal ske. Jeg har stadig lidt grønne hænder, efter jeg har lavet det. Men nu skal I bare se, hvor dejligt det er. Nu vil det her mel lidt. Det er så dejligt. Og så dufter det bare mega godt. Og jeg har været lidt uenig med mig selv om det var balsam eller sour gel. Så det kan man sådan bestemme lidt selv bestemme. Men jeg synes, det fungerede bedst med balsam i stedet for. Ja. Men jeg tænker lige, at vi skal få noget skuffe. Og den brugte jeg faktisk lige til den anden. Så den tænker jeg bare lige, at jeg skulle have. Ja, det var sådan en lille skål her. Jeg fandt bare lige en nede i skuffen. Jeg gider ikke til at tage sådan en IKEA-skål. Det var nemlig til vask. Hvad? Det kan vask? Hvorfor tager jeg ikke bare sådan en? Nå, de er opvaskeskåle, det er det ved. Så tager sådan en her. Nej, jeg tager lige en anden her. Eller en anden her. Nej, jeg vil heller ikke have den. Jeg tager bare den her. Det er måske lidt nemmere også. Og så lige en god ting med det, hvad nu der har. Sådan noget her. Jeg er lidt syg. Et viskestykke på bordet, og et viskestykke nede på jorden, bare lige så man ikke taber alt muligt, så kan man lige skulle tage det væk. Jeg er nemlig lidt fået fed, jeg tror jeg alt muligt nede under mine fødder. Men jeg tænker, at vi starter. Det første jeg egentlig bare starter med, jeg finder lige hurtigt en pose. Men det er ikke sgu hvorfor jeg skal have den muligt. Men jeg skal lige fortælle jer noget smart. Det man kan gøre, det er at lade en gang sådan lidt heri, og du ruller den bare lige flyde sådan rundt og forud. Og så putter du den bare lige heri i en pose. Helt gerne en pluspose, så du gerne kunne se igennem ud. Der er lidt på farve. Det er lidt. Ja. Så kan jeg faktisk holde i lang tid, mega lang tid. Hernede i den her pose. Jeg ved ikke lige hvor lang tid. I hvert fald mega lang tid. Og det er mega dejligt noget i posen også at mærke på faktisk. Ja, fordi det ikke er så glistret. Men tænk bare, at vi begynder nu. Det var lige alt det der. Noget først. Okay, du bestemmer egentlig bare, hvor meget du vil have. Hvor meget af den her du vælger, hvor stor. Så stor bliver den. Måske lidt større, fordi der kommer mel i. Jeg vælger ikke så meget. Jeg vil godt lave sådan en portion til. Jeg har valgt sådan her glat. Ja. Og så bevæger den sig selvfølgelig lige rundt. Ja. Og den kan du måske lidt dreje. Ja. Og så tager du faktisk lidt salt i. Og så drejer du lidt rundt i det. Så samler det sig nemlig lidt på en eller anden måde. Eller det samler sig ikke. Det samler sig ikke, men jeg ved ikke hvorfor. Jeg har bare givet mit salt. Jeg kedede mig egentlig bare lidt, fordi at
min mor var på arbejde, og min storesøster, hun sover. Jeg kædede mig lidt, imens jeg var syg, og jeg ved ikke engang, ja. Så jeg tænkte, jeg kan lige så godt bare prøve at lave et eller andet. Så prøvede jeg bare at lave det der modellervoks, og det fungerede mega fint. Jeg har brugt bare alt muligt. Jeg har ikke engang vidst, om det fungerede. Men så kan I se her. Så skulle man gerne kunne vende det på hovedet, uden at komme noget ud. Når det gør det, så er det klar til at putte mel i. Fordi det er væk. Så tager jeg faktisk lige en sauceske. Jeg ved ikke, den en teske. Men det er så... Wow, ej hvor flot. Ej, mit gør sådan noget. Wow. Nå, så tager du en sauceske. Eller en teske. Og så drejer du det egentlig bare hele rundt. Nu er det nok ikke så nemt at se mig ud på bøtte. Nu synes jeg faktisk, det ligner lidt sådan noget babymad. Lidt klammet. Men ja, det skal egentlig bare gøre sådan helt blødt. Jeg kunne faktisk godt lide at lave sådan nogle eksperimenter, det elsker jeg. Så hop ind på min Snap. Nu skal jeg se derinde eller inde på YouTube. Jeg har også en YouTube-kanal, hvor jeg danser lidt. Jeg tror, man har 3 dansevideoer. Men jeg tror også, jeg lægger den her ud på YouTube. Så hvis jeg ser den på YouTube, så er det fordi, jeg har lægget den ud. Lige nu er jeg hjemme hos min mor. Jeg overvejer lige hjemme hos min far lidt, og så blev mig og min storesøster lige kørt hjemme med min storesøsters veninde. Og jeg prøver lige at se, hvor flot konsistensen skal have. Jeg kan ligesom komme helt tæt. Det skal ligne lidt piskefløde. Ja, og så nu. Ej, det skal faktisk ikke lige nu. Nu giver du bare gas med det her. Nu er det ikke noget med, det sådan skal ligne lidt og dat. Ej, hvorfor er det her så satisfying at lave? Det her uden frugtfarve. What? Det ligner lidt en bolledej, synes jeg. Uden frugtfarve i. Så kan det være, at jeg putter lidt sort i måske. Så den får sådan, ja. Hvis nu man ikke har, hvad det nu der hedder, balsam, så kan man sagtens bruge showergel. Jeg tror faktisk også godt, man kan bruge shampoo. Men man kan ikke bruge peber. Slet ikke peber i forhold til salt. Men det skulle egentlig bare gerne sådan komme op i sådan nogle klumper. Fordi det er stadig mega klistret. Ej, fuck. What? Ej, den har mel. Jeg hader bare mel. Men den mindste bedre til at opnå. Der kom lidt meget mel, hva'? Jamen ellers så bliver det jo heller ikke sådan noget, det her. Se, nu får jeg det på fingrene igen. Og jeg er helt grønne fingre. Men det er også bare lige et tip. Ja, jeg har så fucking meget af det der dej, vi er i gang med at lave. Nej, undskyld, modellervoks. Det modellervoks, der sidder her. Det modellervoks. Så bare roligt, det er ikke snot eller noget. Nej, jeg hoster bare. Jeg skal blive meget tør. Okay, det bliver ret stort. Alligevel. Jeg tænker faktisk, at jeg kunne frugtfarve i. Jeg skal gerne blive sådan noget alt muligt krummel på en eller anden måde. For så kan du sådan masse det sammen til sidst. Du skal bare være sødt for at se sådan alt muligt, der slet ikke hænger sammen. Det skal være sådan noget, der ikke hænger sammen. Ligesom mit. Og
Så er det egentlig bare på hånden. Alt det der du tænker, du kan. Og så kan du egentlig bare miste lidt. Lige så stille kan du miste. Man ved jo aldrig helt. Jeg tænker faktisk gerne, at jeg vil prøve med noget sourgel. Men det behøver I derude ikke at gøre. Jeg prøver bare. Og jeg ved godt, det er lidt... Det gør man ikke i en video, men altså... Det er der også nogle andre, der også godt kan finde på at gøre. Så... ja, det er så ikke kun mig. Wow. Den her kommer i hvert fald til at vare 25 minutter. Det kan jeg godt sige. Eller ikke 25 minutter måske. 20 minutter. Jeg ved det ikke helt. Man ved aldrig nu, så lang tid tager. Okay. Shit. Jesus Christ. Okay. Bliver det snart til nogle læreboks. Prøv at se. Men det andet, det var lidt blødere, men det er nok sådan, fordi der også er frugtfarve i. Ja, på en eller anden måde, så tror jeg faktisk, at det er meget blødere. Der kommer frugtfarve i. Ja. Jeg ved sådan ikke helt hvorfor. Men nu gør jeg den med, så jeg er den flad. På et viskestykke. Flot glas, siger jeg, hva'? Prøv at se, hvis det er så fast. Så skal jeg lade det forfra igen. Det kunne ikke være sjovt på en video. Tager du en bare salt. Salt den. Og hælder den her. Smører du den bare sådan i. På en eller anden måde trykker den bare flade ned. Så bliver den i hvert fald dejligt blødere på overfladen. Nu vågnede lige min storsøster. Jeg tror, det er sådan på tide. Hvor lang klokken er. Så det var så længe. Klokken den er halv, det kan jeg se på. I voksne, hvis I ser mig herude, ikke også? Husk lige at gøre det lidt bedre. Men jeg ved i hvert fald, at det her det er børnevenligt. Det vil jeg tage den helt klat body wash. Nej, shower gel, mener jeg. Sådan her, og så gør du bare sådan her. Jeg kommer til at smøre ret meget på, men ja. De må bare lige fungere nogle gange. Jeg prøver at opføre mig, som jeg ikke er syg over i den video, åbenbart. Se her. Nu får man lidt svinede hænder, men altså, det er bare på en måde. Jeg synes, det er mega dejligt. Og hvis I ikke laver det ude, så er det nok fordi, at I måske gør det forkert. Ej, det gør I nok ikke, hvis I laver det her, og det bliver forkert. Det er nok fordi, at det er mig selv, der har fundet på den her opskrift. Ja. Den anden synes jeg bare blev meget pænere. Den her. Men det var også fordi, jeg rullede den i det der. Men det skal den her også. Nu skal de have en tur. Nu er det tid til mel igen. Ups. Tag et grødskeen. Og sådan her. Sådan bliver så dejligt at røre ved. Synes jeg i hvert fald. Du kan egentlig også bare lægge ned, for der er ikke nogen frugtfarve i nu. Men nu er det bare meget svært at presse det sammen. Så nu putter jeg lige lidt balsam i. Kun indeni. Jeg putter balsam med frugtfarve. Lidt af balsam skal ud. Fordi jeg kommer til at putte meget. Okay, det der synes mig ved den her. Og lige gør sådan der. Okay.
Smart. Okay, så smart. Så ikke helt. Og det kan godt være, at der kommer en lille bitte smiley på min storsøster. Når det er sådan, sender den her video ud. Så kommer gående. Hvad skal mine hænder? Og der skal så stå ikke på farven. Og det skal være ikke samme farve som jeg. Det bliver sort, bare sådan meget lidt sort. Ja. Viskestykke. Nej, det var fordi jeg kaster med viskestykket, så ja. Skidt. Nå. Men altså, så skal vi bare have farven. Okay, så sådan frugtfarve. Og jeg har så shorts på, det var fordi sådan, jeg brændte dem langt op. Det er faktisk sådan her. Mine shorts. Det var fordi de klør helvedes til det mærke. Derfor brænder jeg dem sådan lidt nedover. Så hiver jeg dem op. Hvor var det egentlig, jeg søgte? Jeg bruger så lang tid på at fortælle det. Den her. Ups. Okay, shit, der kommer meget. Det. Nej. Nu får jeg bare helt sorte fingre, tror jeg. Men det jeg gør, sådan jeg lige gør sådan der, og så har jeg faktisk taget balsam i på samme tid. Så ruller du den med. Det er sådan lidt en gang. Så har den sådan lidt lava. Og så. Det der er altså ikke meningen, det er bare farven, der sådan former sig sådan der. Det ligner faktisk lidt til det, de bruger til at tatovere med. Det er sådan set det, jeg siger, jeg elsker at lege med farve. Se hvor meget jeg har puttet i. Nu nok ikke lige med vilje. Nå, jo, okay, nu er det sådan. Det bliver flot farve. Og det er faktisk meget svært. Og så få den der sammenlagte farve, der brugte jeg en evighed på at få den her. Så jeg ruller den bare. Okay, det kunne godt være, at jeg skulle komme hen og se. Der er overalt. Du tager bare dejen, og så sådan bare ruller på bordet. Nu kan I ikke se bordet, så det var sådan lidt meget. Men så bruger jeg bare sådan noget mel og balsam sammen. Nej, mel og shower. Nej, bare mel. Indeni. Sådan her. Så er der mel indeni, som I ser her. Det kan godt være, vi skulle gå det herover igen.
faktisk godt tænke mig at se, hvad er sort, og hvad nu det hedder. Okay, jeg vil lige prøve det en gang. Lad mig se, hvad sort og mel bliver til. Lad mig se, hvad sort farve, bare helt almindelig sort farve og mel. Altså alle resterne. Lad mig se, hvad det bliver til. Og det bliver til en eller anden slags slim, eller hvad fanden det gør. Sjovt nok. Ej, hvor sjovt. Hvad med den lever? Nej, det gør det ikke. Jeg kan ikke helt huske, hvad med den anden. Jo, det går godt. Okay. Du nuller den bare mega meget. Nu tror jeg faktisk, den er nullet godt. Nu har den sådan her streger. Derfor finder du en lille bitte bøtte. En lille bitte bøtte. Og så ruller du dejen dernede i. Det er fordi jeg har brugt den her til den anden. Så derfor er den lidt beskidt. Sådan. Se, wow. Men så er det bare det sværeste, at nu skal det blandes sammen. Undskyld, nu blander det sådan. Hvorfor er det her så svært at blende ud sort, altså? Og så lidt mere Belgium. Så er det faktisk meget nemmere at blende ud. Hvis bare lige om det sådan, om jeg skulle have det stort, så det... Det var også det, jeg gjorde med det grønne, så det Belgium i. Jeg var sådan også, at man kunne uden Belgium, for den bliver sådan meget blød bagefter. Prøv bare lige at bruge den. Nej, det kan man ikke. Den får sådan lidt grålig farve, som man kalder sådan, ikke hvid, heller ikke den der gul farve, jeg snakker om. Altså det er fordi melet har sådan lidt mere, ja, en kartoffelmel faktisk. Nu ruller jeg den bare lige i mel. Så har jeg rullet den i mel. Prøv at se, hvor flot den faktisk bliver farven. Det synes jeg, den gør. Den får sådan en grålig farve. Nu skal det bare leges lidt med. Upsi. Der ser bare bam bam. I kan se den her video på YouTube, og husk at like og subscribe. Nej, abonner mig. Please abonner. Det er fordi, at jeg havde en anden profil, hvor jeg havde 299, og så skiftede jeg telefon, så fik jeg en ny telefon. Og så lige nu, åbenbart, så har man bare fået en ny en, og så kun 79 eller sådan noget. Nej, jeg tror faktisk kun jeg er en 7. Ja, så jeg vil håbe, at I vil hjælpe mig lidt med at abonnere mig på YouTube. Meget håb. Og det er helt gratis, tror jeg. Ja, det er helt gratis at abonnere mig. Det er helt gratis at abonnere, så jeg håber, I virkelig vil. Det er flot farven, faktisk. Men det er ikke sådan noget, man kan stretch frem og tilbage. Ej, jo, det kan man til sidst. Men det kan man godt med det grønne. Det her, det er så behageligt at røre ved herude. Jeg tror, det her er faktisk lidt...
Det er faktisk lidt svært, men det hedder at lave det her, synes jeg. Ups. Igen må det der vist blive lidt mere i. Okay, nu får den det, jeg gerne vil have. Det tog 26 minutter at lave den her, for jeg snakkede så meget. Og den tog det et kvarter for mig at lave. Den fik virkelig også en flot farve, synes I ikke det? Så ruller du den helt rundt til sidst. Skal vi se, om jeg kan knipse med, at det bliver rullet op. Okay, nej, det kunne jeg ikke. Jeg prøver at holde hånden. Du kan heller ikke. Det vil jeg dog til at rydde op nogle gange. Ej, det er jeg faktisk ikke. Jeg kan godt lide at rydde op. Det er bare problemet, at der er nogen på værelsen endnu. Min storstår så. Men nu skal vi have mel rundt om på den her. Det kommer lige med. Det var ikke meningen, at det ville være der. Så den her. Ej, bare lad være med at bruge noget skænerne. Det er faktisk lidt irriterende. Det er bare helt almindelig mel. Så får den sådan mega flot, ligesom en mochi. Og så kan du egentlig bare lege med den bagefter. Prøv at se, når du åbner den. Så er den mega flot. Den er virkelig cool at lege med dem her. Så ja, det var egentlig bare alt for min video i dag. Og så faktisk også lige lidt, at vi rydder op, imens vi snakker lidt. Så jeg vil lige rydde op, mens vi snakker. Okay, den kommer nok til at tage i hvert fald en halv time. Det kan jeg se op på den. Hey, ej, prøv at se der er helt sorte noget. Det var jo egentlig bare, ej, det var seriøst kun en ballesamme og sådan noget. Det skal også bare ud i skraldespanden, tænker jeg. Så det får vi lige skraldespanden. Og jeg vasker lige mine hænder. Der skal rigtig godt med sæbe på, faktisk. Og hvis nu det bliver for kedeligt, så slukker jeg bare videoen lige nu, bare fordi jeg rydder op godt. Det er derfor. Skal lukkes? Ja, altså hvis vi tror mellem hænderne.
hele. Det er bare mega nice. Den der. Og vispen. Salt. Støv. Det her. Det skal vist lige tømmes ned i en skraldespand måske. Eller det skal ikke stå, så det skal ikke tømmes for mega. Så skal det bare lige hænges op også. Jeg plejer egentlig bare at sådan her. De her 2 ender. Den mødes. De her 2 ender. De mødes. Vender den om. Tager du hele vejen hen. Så. Har du så mouthful. Og det samme gør vi også lige her. Nu ja. Nu skal det bare lige tages af alt. Jeg kan godt se, at jeg godt kan lade det op. Nej. Nu tager jeg bare lige på alt med meget våd. Og alt det der, det er sådan noget, alt det her, alt det der sådan noget, det er faktisk lige noget på Sportbladet. Det er mega smart, eller det er mega flot, synes jeg. Så det er ret flot. Så hænger vi bare lige op igen. Men jeg tænker bare, at vi skal prøve det her. Ej, hvor er det dejligt. Og det dufter også bare mere godt. Og jeg ved ikke hvorfor, men jeg ruller det bare lige mega til sidst. Og så er jeg blevet helt færdig det her. Så får den en mega dejlig konsistens, nemlig. Se her. Ligesom det her, prøv at se. Jeg skal lige pause lige nu, så jeg kan få helt sådan. Jeg skal lige pause. Tak for at I så med, hvis I stod med overhovedet. Men ja, tak for at I så med. Jeg håber virkelig, at I vil like den her og abonnere videoen. Og subscribe, hvis man husk at abonnere og like videoen og subscribe. Okay, det fortæller jeg lige herhen. Husk at like videoen og subscribe og abonnere. Hej!